Hej, jeg er Rebecca, og jeg elsker bare jul. Jeg vil fortælle jer lidt om vores bytteregler her i Skobox og på skobox.dk. Uanset om du køber i butikken eller du køber på vores webshop, kan man selvfølgelig bytte efter jul, også selvom man allerede køber tidligt. Du skal blot skrive julegave i vores kommentarfelt, når du når til indkøbskurven. Gør du det, vil vi selvfølgelig også pakke gaven ind, og vi har nogle forskellige papirer at vælge imellem. Den her er den flotte sorte med guldstjerner på og guldbånd, og så binder vi en pebernødspose på, hvor der står glædelig jul på kortet. Bagpå kan man selvfølgelig skrive til og fra, så man har to i en. Vi har også noget andet papir, man kan vælge imellem. Det er det naturfarve med røde stjerner, hvis man er mere til det. Her hænger vi selvfølgelig også en pebernødspose på. Kommer du ned i butikken og handler, så vil der selvfølgelig også blive pakket ind på samme måde. Er du her fra lokalområdet tæt på butikken, kan du også altid bestille på webshoppen, hvis du ikke når at komme ned. Vi leverer jo gratis i hele Danmark, og har man lyst til at afhente den i butikken, kan man selvfølgelig også bare gøre det. Så slipper man for at stå i kø og få tingene pakket ind, så er det hele klar til dig. Jeg vil bare ønske jer glædelig jul og fortsat god dag.